Var det sjovt? Ja! Humøret var højt, da Oliver Abildgaard, Magnus Christensen og Jakob Blåbjerg var i Forop Sommerland sammen med forårets modtager af hele Nordjyllands håndtrækning, Skyggebørn. Yeah! Jeg har været heroppe sammen med min mor og min farmor, og så har jeg kørt rundt med mine nogle AB, nogle spillere. Jeg synes, det har været rigtig fedt og hyggeligt. Jeg tror virkelig, de sætter pris på at komme lidt ud og mødes med alle de andre børn, som de kender fra de møder, de nu engang går til. Og prøve at se dem også, lidt ligesom når vi også ser hinanden i en anden sammenhæng, så gør de jo også det med den gruppe her. Og det tror jeg er uvurderligt for dem. Og, ja, og vigtigst af alt, at de bare har en sjov dag. Altså. Gennem hele Nordlands håndsrækning giver AB og Spar Nordfonden 2 kroner per tilskuer til AB's Superliga-kampe til Skyggebørn, en organisation, der hjælper sorgramte børn. Det er jo netop vigtigt, at vi får en håndsudrækning. Det er jo et gratis tilbud til alle børn netop i sorg, uanset om det er små børn eller det unge. Så det betyder rigtig meget, at vi får lokal opbakning. Det er jo helt vildt essentielt. Vi har hørt lidt om, hvad det er, de går og laver, og hvad de her penge, som kan bruges til at komme ud på sådan nogle ture her eksempelvis og få købt materialer ind, som kan hjælpe både de mindre, men også de ældre børn til at få sat nogle ord på den der den sorg, de går og arbejder med eller går og kæmper med. Så jeg synes, det er helt sikkert, at det er en god sag. Vi er jo beriget af en masse frivillige, stiller sig til rådighed og hjælper med grupperne, men det koster jo at have faciliteter, og det koster jo at forpleje de her børn. Så det betyder jo rigtig meget, at vi kan få nogle penge ind, også fordi så kan vi starte flere grupper op, og vi vil jo gerne være landsdækkende, så det betyder rigtig meget. Jeg synes, det er også fedt, at AB kan være med til at sætte en fokus på den her organisation, og ikke kun lige præcis den her, men også andre igennem hele Nordjyllands håndsrækning. Og jeg er sikker på, at de kan bruge opmærksomheden, og selvfølgelig også den økonomiske støtte, de får til en hel masse. Og for medlemmerne af Skyggebørn var en tur i Forop Sommerland med AB-spillerne en rigtig god dag. Den giver en masse minder, og jeg synes, det er nogle gange rigtig hyggeligt at være på sådan en tur her. Hvad har været det sjoveste i dag, eller det bedste, du husker den her dag for indtil videre? Det var der, hvor mig og en, der hedder Oliver, var på lyn sammen. Det synes jeg, det var rigtig hyggeligt. Kunne Oliver godt lide det, eller var du sejere end ham? Jeg tror, jeg var lidt sejere end ham.